Hvordan synes du om at være med i Big Boat Challenge? Jamen, jeg synes, at hvor er det en lille smule pinligt, at det er provinsen, der kan finde ud af at lave sådan en superstævne her, og det ikke kan foregå andre steder. Det synes jeg er lidt pinligt. Men jeg synes, at cadeau til Kerteminde Sejlklub, fordi det er sådan, man arrangerer det. Det er virkelig, virkelig flot lavet. Og hvad er det, du synes, der er godt? Jamen, for det første er selve arrangementet, det kan du se på land her, også sat enormt flot op, ikke? Og hjemmesiden har været flot op at køre, og hele introduktionen til Big Boat Challenge har været enormt godt lavet. Rigtig flot lavet. De har ringet til mig flere gange, blandt andet, og spurgt om nogle ting, om jeg havde meldt mig til dit og datter osv. Og så samtidig med at se alle de der joller på havet samtidig, det er jo for en sejler, det er jo simpelthen noget af det bedste, der findes. I slog KDY-båden den anden par 40 to gange, men i den sidste gik det galt. Hvad skete der? Ja, i nedtagen der var lidt mange manøvrer, der skulle foretages på en ganske få meter. Og der kiksede vi altså nedtagning af spilerne, og gassen kunne ikke holde den, og så måtte vi lige gå lidt ned og få at hente den, ikke? Så vi blev slået med ham, tror jeg, med et minut og 47, eller jeg tror faktisk, det var 47 sekunder. Men vi var foran, da vi tabte den, altså.